Yo, what up boys and girls, velkommen til den her YouTube video. I dag der tager vi nogle Fortnite pros med ind i GeoGuess, og hvis ikke I ved hvad det er, så er det sådan at man får et billede på sin skærm, og så skal man gætte hvor hen man er på mappet. Og det er altså ikke kun det map vi spiller på i dag, det er også det gamle map og det gamle map, så det kan være helt tilbage for et map de ikke har spillet på i næsten 3 år. Så lad os se hvem der har den skarpeste hjerne, og hvem der kan huske allerbedst. Du kan få lov til at starte, du kan starte. Yep, kom, tryk på, nej, du skal, det der pan og look around stod fra. Okay, så zoom til, du må gerne kunne zoom. Så der. Okay, så, 10, en nem en til at starte med. Hvor fuck, hvordan kan jeg ud af mappet? Den, du sådan bare bruge din zoom ting, så kan du sådan trække det rundt. Hvordan kan jeg højere, altså? Nå, sådan. Hvordan var det højere, jeg fik at lade? Ja. Det handler om sådan at komme så tæt på som overhovedet muligt, fordi du får mange point, så om det er på den ene eller den anden side. Er ikke helt irrelevant. Det er lige her. Ikke noget dårligt bud. Ja, 1 meter væk, 500 point. Det er perfekt. Det er maksimalt man kan få Tom Tode. Perfekt. Det er jo så godt lavet. Oh my god. Det er bare ellers en god sæson svært, det her. Det er da ikke svært den her. Vel, er den det, synes du det er trip? Ej, jeg er også ret sikker på, at jeg ved, hvor vi er henne. Hvorfor er det ikke på battle? Hvad? The watermills. Åh, det her. Hvad? Jeg ved ikke, hvor 10 sekunder til at svare. 9. Har jeg kun 10 sekunder? 6, 5. Ja. 500 point igen. Han clutcher lige til sidst. Ja. Vent, det er ikke engang det første map, det her. Jeg troede lidt, vi var på det første map. Hvor fucking henne? Hvor fuck er det her? Jeg ved faktisk ikke, hvor det er der. Men det skulle det er. Vent! Jo, jeg ved godt, hvor vi er, tror jeg. Er jeg stiv? Det er det første map. Ja, nej, hvad? Nej, det er Nej, du kan se. Jeg ved godt, ja, jeg tror også, jeg ved godt, hvor vi er. Jeg ved godt, hvor vi er. Jeg ved også, hvor vi er. 7 sekunder. Du har 5 sekunder. 3. Det er over. Det er jo altid. Det skal aldrig være dernede. Let's go. Kom, next round. Ufortjent. Vente, hvad? Jeg ved ikke, hvor det her det er. Altså, Anders fik ud af, hvor det er. Anders, der er fiske, hvor der er hernede, Anders. Skal vi kigge til Anders spillet? Nej, ikke dårligt. Altså, Anders, han har enjoyet det sted her. Det er mit sted, det er altså. Sin morstikke Anders stod der. Jeg tror ikke helt, det er Anders sted, er det? Sin morstikke. Jo, det er. Jeg troede, Anders, du var mere nede til højre, var det ikke? Jeg skal lige... 2 sekunder! Oh my god, du leger milen. 3 meter væk! Tre meter. Han mister lidt points, så skal lige rykke lidt tilbage der. Down bad! Jeg ved godt, hvor det er insta. Ja, det er en insta, det her. Det er en insta, der er slet ikke noget tvivl. Hvad er sådan noget tvivl? Det må være, altså. 10, 9... Hold nu kæft. Handler om at sætte markeren godt her. You can see the toilet. Hvor er den? Der! Jeg kan lige se bilen. Ja, det kan du faktisk. Nå, no, tror du kan se bilen. Så er det på lastbilen, low-key. En meter væk. Kan man godt få 5 meter væk? Man kan jo ikke oveni, altså det kan man jo ikke. Nej, men du kan ikke få mere end 500 points alligevel til. Men jeg ved godt, hvor det her er. Low-key. Jeg ved det også godt, tror jeg. Er det ikke den? Det er alt, hvad jeg tænkte mig at sige. De er jo fucked up, det her. Det var ikke, jeg havde sat. Jeg tror, det er jo det, der blev lavet om til noget piratværk, hvor der var et ballerspawn. Azul! Jeg snakker hjælp i andre også. Hey. Det er mit bud. Hvad er det, fuck? Det er jo så fucked up, det der. Det er jo så fucked up, altså. Jeg kan ikke se, hvad der er i baggrunden. Der er ikke noget. Jeg har intet. Jeg har bare en truck, jeg kan kigge på, så kan jeg selv gætte, og det er bare... Jeg skulle lige sige, den er også bad, den her. Hvis du ikke får den her, så er det bad. Kan vi lige ramme ud for en sten? Skal vi lige passe på, om vi ikke, om vi kan finde stenen på kortet, så vi kan få max point. Det kan han 1 meter væk. Det er 500 point. Det er 500 point, eller så er du helt væk. Den er godt nok godt. Altså, du har ikke fået de sværeste i hele verden. Hvad hører jeg? Jeg har fået sådan 2 svære, 100%, altså. skal jeg lige ramme oveni, mate? Altså. Lige ramme på 30-yard-linjen. Du skal zoome helt ud. Det er der, hvor den er zoomet helt ud, tror jeg, på dag, hvis du ikke er det. Hvad? Sådan, man skal zoome helt ud på mappet, det der billede, så er det ikke?
sådan, det gør, at man zoomer tæt på, så kan man ikke... Nå, ja, jeg ser, hvad du mener. Jeg ser, hvad du mener. Det er stadigvæk 500 points. Sidste! Og det er bare, det er sandvanden, det jeg skulle til at sige, det er bare mit mand, det er det bare ikke engang. Det kan bare være en vinden som en spakke. Det er ikke engang dem her, der er ikke nogen sten. Fed! Det kan bare være hvor som helst, det der. Det er lidt over. 3, 2, vand er det? Ja. Okay! Hvad er mit RNG? Det kunne være heroppe i toppen, det kunne være der, hvor jeg satte den, det kunne tit være over det hele. Du har en runde tilbage. Men der er Simons liv, I kunne se, at det var der. Nej, det er ingen næst. Jeg troede, det var dernede til højre. Jeg troede, det var deroppe mod flest. Sidste, ja, den aller sidste. Burde være lige den til. Den freebie også. Det er også en freebie, ja. Hvor er bilen, mand? Where's the car? Nu skal jeg lige vende og dreje den i hjernen. Var det ikke der var skue engang? Skal jo være her. 2, 1. Ja. Det er altså 3.596 point. Der er ikke vision der, altså ved. Tryk på next one, så er du done. Ja, 3.593 points. Jeg kigger på den i sværeste, I kan måske det nemmeste. Anders, du tager den nu, Anders. Jeg tripper Thomas har lige kørt sin, han fik 3.593 points. Og han fik den nemmeste okay. Verden. Jeg fik en bakke, hvor man ikke kunne se ud. Der var ikke noget. Det var en bakke, og så var der ikke noget. Den her. Den er god. Det kan være flere steder, det der. Kan det ikke? Nej. Nej, åh, jeg ved ikke, hvor det er. Hold lige mund. Nej, jeg har 30 sekunder til det, ikke? Ja, du kan se tiden midt på skærmen. Det er en timer, vi er på toppen. Okay, til nu. Okay. Er det her? Det er der, altså. Jeg var lige ved at tro, det var mega mål. Okay, 477. Eller 467, det er okay, Flik. Det er okay. Thomas fik 2 nuller. Det er fint. Det er det. Hvad fuck? Til. Jeg har det. Det kunne være henne. Hvad? Der er no way du over det der. Jeg har ingen anelse. Mener du, det her er de der to mester, han gik ud fra? Hold lige op. Nu kan jeg da ikke huske, hvor de var på første map. Du kan lige se dem på mappen, mate. Men what? Ja. Yep. Ja. Det er lidt der, hvor kliks en clutch, jeg svører, det var. Du skal trykke på noget! Oh my god. Nu finder vi ikke engang ud af, hvor det var henne. Next show. Det er derovre, hvor kliks en clutch, så kan I ikke huske det. Det er lidt lige her, men det er lidt lige der, hvor jeg var. NT. Yeah. Tryk på next round. Jeg giver bonus points, hvis du kommer tæt på. Du kan få 50. Ej, den er ikke svær, den her. Nej. Nej. Hold da op! Du trykker bare! Nej. Den er ikke engang svært, den der. Den er low-key easy. Yep. Godt at se. Yep. 500 points, Flik. Godt at se. Det er fucking bullshit. Jeg er så enig. Altså, det er tabt også til, altså. Ej, den der, den er også easy. Den er free, den her. Den er low-key easy, ja. En busk, en sten. Du kan se det hele, Flik. Der er træ. Ja, godt, ja, bare. Kan du ikke huske, vi har sat op i det træ, der? Jo. Sat op i træet? Ja. Nice, Flik. Jeg kan huske, det væltede det træ der, og så ville fucking gæde, at vi gemte os inden i det eller et eller andet. Jeg kan godt gå tilbage til Starter Island. Det ligner fandme Starter Island. Den er, jeg fandme så, at der er nogle træer der. Nej, jeg tror godt, jeg ved, hvor du er. Den er fandme svær. Ja, jeg tror, jeg har nogen idé. Den er godt nok lidt svær. Det kan være så mange steder, altså. Det mener jeg lidt. 6 sekunder, Flik. 6 sekunder, Flik. 4 sekunder. Ja, det er noget racetrack. Jeg vidste det var lige der, hvor jeg sad fejl. 71. Vi lander ikke alle sammen racetrack. Det her, der har jeg landet meget. Der landet bare i ILO en gang. Eller det var sådan, efter vi gik væk på Frosty, så gik vi ind midtmap for at prøve at komme i fisk. Den er free, den her. Altså, den er lidt så free til. Ja, det er bare spørgsmålet, hvor hen du lige skal trykke. Det kan man godt se. Let's go, Flik. 500 points igen. 3 tilbage. Den her til en gæld. Så får du bare en der. Ja, den er nem.
18? Ja. Virkelig. Den er virkelig fucking nem. Den er virkelig nem, ja. Den er virkelig nem. Hvad? Flik. Vendelig. Lige der, hvor du peger. Åh, ja, okay. Jeg vil faktisk gerne. Det er den. Men jeg tror ikke, jeg synes, den her er nem. Han altså ikke hjælpe ham. Eller hvad? Det er en øfing. Eller hvad? Ah, ja, det der var Ninja. Kan I huske Ninja, han havde sådan 100 inden af streamsnap, hvor de stod og hakket de her sten, der havde 5 millioner liv og sådan noget. Og det er det nye map, Flik. Jeg kan ikke rykke på mappet. Og det har du ikke spillet endnu, Flik. Du har ikke spillet her, Flik. Vendelig. Åh, det er her. Nå. Eneste sammen er med. Ah, ja, okay. Jamen. Så bare lige, hvorhenne du er henne her. Kom nu. Tænk dig om. Tænk dig om. Kig på vinklen, Flik. Kig på vinklen. Hold mund. Så jeg skulle sådan midt. Nej, var det F. Tæt på. Næste, kom. Sidste. Åh. Og glad til, at du okay, Flik. Altså, low-key, så kunne du have fået mere end Thomas. Du ikke havde fucket en af dem op. 3.395 smikkefyr. Thomas, 10 svin. Åh, det er over for bedste. Det er Loki over for Besse. Han spillede ikke dengang. Anders, kom nu. Nej, du er ikke. Det er legit chapter 1, sæson 1. Det er ikke engang tæt på det der. Jeg ved ikke, hvor det her er. Jeg tror, det er over nord på et sted. Nej, jeg tror ikke. Selv OG's nede. Jeg tror, det er herovre. Der er to ting. Der er to ting. Herude, eller sådan, hvor det kan være. 5 sekunder, Anders. Det må være det. 4. Så skal top højre! Nu vil jeg ja, det er lige der, jeg tænkte. Hvem er top højre eller bund venstre, tænker jeg? Den er med. Den er det er også chapter 1, sæson 1. Han får vand med de hårde. Men er der ikke to af de her fedel? den kan du godt, Mads. Det kan godt. Åh, men du kan se noget i baggrunden. Jo, det er baggrunden. Åh, ja. han er he's on to us. Og så lige her. Det bliver sød. Nice. Okay. Hey, Bisse. Respekt. Okay. Trip, han kender det sted godt. Jeg ved godt, hvor det der det er. Jeg ved godt, hvor det er. Anders, du har... Just Fixie, han ved også godt, hvor det her det er. Du har kørt rundt om mappet i både, dengang du landede i Dreamhack. Du har kørt rundt om mappet i både. Du burde kende det der lige præcis. Det er heroppe, tror jeg. Ja, nemlig. Det må lige. Ja, flik, shut the fuck up! Altså, flik, det der er ikke kønst, det er ikke kønst, det der. Ja, lige der! Lige der! Åh, okay. Det er jo min... Åh, det har han set før! Det var da han landede. Jeg landede her. Ej, Anders. Åh, ja, Anders. Sku da kinda down bad, du landede der, men du ved ikke, om det er syd eller nord. Nu kører hele mappen rundt. Jeg har aldrig det sted. Du må se. Der, den er god, den der. Ja, 0 meter! Okay, den første, perfekte. Det er en freemark, egentlig. Det er en freemark. Altså, low-key, ikke, og Thomas? Vi vil træde bane. Så får Anders de nemmeste indtider. Nej, hvad er det for nogle undskyldninger? Ej, altså, hvad for nogle undskyldninger? En ny map! Ej, RNG-manden! Han får ikke bare en bakke, hvor han ikke løber det hen, altså. Flik, han fik også nogle tvær. Er det bare en 500 point enkelt igen, eller hvad? Shit, yep, det er bare lige hurtigt klik 500 point. Insta, altså. Yes. Der er en chest! Den er nem. Men jeg tror faktisk også, den er nem. Ikke sige noget. Det er inde midt i mappet på den allerhøjeste bakke. Den der er nede ved Dusty, eller hvad den hedder. Det er den her. Det er den her. Lige midten. Den der. Sådan nede imellem de her. Det er lige der. 5 sekunder. Vælg en bak. Ej, det er i midten. Ja, ikke i midten. Er det Battleboss-bakken? Nej. Nej, op til venstre. Hvad? Jeg troede, det var midterbakken her. Det er sgu da den lige midten der. Jeg troede, det var den lige midten. Er det den? Nej. Den har ikke sådan noget, der er. Det er ikke den i midten. Det er den nede til venstre, var den i midten. Jeg var 100 på, det var den i midten. Altså, den ved Dusty. Det er den lige op til venstre, hvor skelettet er. Det er en fyr, en kommentar nedenunder, hvor det der, det var henne. Så får jeg sådan en igen. Jo, den er free. Den kan jeg godt, den der. Ja, den er fucking free, altså. Jeg er fucking free, altså. Ja, det er i hvert fald ikke der. Big look. Længere det der. Altså, hvad? Hvad fanden laver du dernede nu?
Altså flik. Jeg har sgu da ingen idé med det. 8 sekunder, Dennis. Du skal snart til at sætte ned. Kan ikke komme mere nu, du er på den side af mappet, mate, altså. Om næste runde. Jeg får de sværeste herfra. Ej, den er free. Anders, har du aldrig landet Happy Hamlet? Nej, sgu da. Han har det med noget at gøre. Det var heller ikke lige med bare i nærheden af Happy Hamlet, der var det. Når man gik ud af Happy Hamlet, så gik man den vej. Ind mod midten. Okay, ja, ikke dårligt. Og sidste, Anders. Perfekt en her. Ja, helt low-key! Anders kender det sted her, ind og ud. Ind og ud, det sted der. Åh, oh, ja, Dreamhack, ja, det er rigtig floppers. Ja, han får ikke flere end mig, let's go, men. Altså, jeg burde ikke være sidste, hvis det er. Flopperfar, han. Anders har fået free. Det er 3456 points. Next up, Trip. Min tur. Trip, kom på. Det er musikken af. Lige det træ der. Lige det træ. Jeg tror, jeg ved det. Tror du det? Mener du det? Jeg tror det. Jeg ville have været klulæsser. Jeg er klulæsser. Jeg er sådan, ikke præcis on the spot, men sådan område. Interessant. Det kunne Heike godt være der. 3, 2, 1. Det var ikke jeg sådan tænkte. Sige, morstede nogen af jer, der vidste det der. Morstede det område, jeg tænkte. Morstede var det område, jeg tænkte. Jeg troede, det var det sted, du kiggede til. Vent, det ved jeg engang, hvor er det der. Vent. Men du er en goat, jo. Hvad mener jeg, men du ikke ved det? Du lander her, jo. Jeg skulle ikke lande der. 500 points til 0 meter. Det er 2-0 meter. Godt at se. Hej, en freebie. Ej, den er freebie. Det er Mongrel season, det her. Du har endda en ting, du kan gå ud fra, Trip. Altså, det er lidt free. Åh, 0 meter igen. Okay, Trip. Jeg kender ham seriøst. Den er heller ikke svar. Det er dumt, det der. Are you serious, my brother? Du har spillet lotto, Anders. Se, han får sådan nogle nemme nogen, jo. Men der er noget, det ikke er her. Det er det ikke. Det vil op, eller? Sin mors liv, det ikke er. Ah. Driller han. Driller nu. 2, 1. Det er nemme nogen. Det er lige der. Trip, det er jo lige der. Eller sådan lidt til venstre. Hvad nu, du ikke sætter den, din Johnny? Nå, det ved vi ikke, hvor det her. Alle der, hvor jeg er. Anders, han kender det. Anders, kender stedet her ret fint. Nej, det er 500 points. Det er 500 eller 0. Ja, det vil jeg gøre, hvor du kan måske zoome længere ud. Du har noget hegn der. Den anden vej. Ja, der er et hus der. Mate. Free. Hvordan ved du ikke det? Nej, der har jeg været tykken gang. Jeg tror jeg faktisk måske du har skram, low key. Jeg tror det. Og så alligevel det er chapter 1 sæson 2. Der er ingen af jer, der vil heller gå nogen af mine, altså. Det er 0 point eller 500 point. Husk du kan zoome mere ud måske. Du ser nogle lille træer der. Lidt hegn. Det er free den der, jo. Det har jeg indtil, at jeg har mistet mig så mange penge, altså. Hæ? Men er det der? Men hvad? Hvor er den bro derhen? Det er den står og kigger den anden vej. Jeg tror den kigger mod mip. Nej, det er stadigvæk 500 point. Nå! Jeg kan ikke engang nå mig til. Det der zoom der, det giver altså lige det ekstra. It's the old scram. Ja. Det var her, mig, Fixi og Gram, vi kastede vores heats. Det er faktisk forfærdeligt, men
det bringer op lige her. Jeg er død til Search her. Jeg er død til Nyrox i en af mine sidste games. Unlucky tip. 2.900. Nej, vent, du har en mere! Jeg har en mere. Vent, kender man mig? Oh. Jeg ved ikke engang. Ej, fuck, det er raps. Pip. Yeah. Strip on grabbing the throwing here. I don't know, actually. He's grabbing the bat here. Hvad var det, du fik, Thomas? 3.500 eller andet, eller hvad? Ja, jeg har vundet med. Nej, jeg putter skram ind her, hvad? Yeah. Fuck it. Yeah. Ja. Det er en skram, enkelt. Give me. Give me en lort. 3.467. Du må gerne få lov til at have vundet. Jeg hiver lige skram ind, bare lige for en sjov skyld. Kom, skram. Nu du sidder backseat gamet rigtigt. Kom. Where in Fortnite.com? Altså, skal vi snakke om, jeg havde de sværeste? Det kan vi godt prøve mors på, allesammen. Du havde din nemmeste. Pan af. Ja, og så play. Og du fløj ind. Okay. Jeg taler om at blive giftet. Ja. Spørgsmålet er, om han kan få 500 her. Det kan han ikke. Han er en Johnny. Det er too close, er det ikke? Åh, nej, det var fandme godt, det der. 500 fra start. Men jeg fik flest nuller, så jeg har vundet. Åh. Oh. Fuck, nå, no, vent. Vent, hvad? Er det ikke her? Det skal jeg, det skal jeg. Du kan godt zoome en lille smule. Det skal jeg. Det skal jeg, vent, jeg fik faktisk lige en del info om min hjerne af den her. He's not knowing. Hvad fuck er den der? Oh no. Du er her, right? Okay. Det er herover. Nej. Fanden er der over. Til venstre. Oh. Yep. 126. Du kan se, den er spicy. Yep. Den der dimmer der, den gav mig faktisk en del. Den der, yep, den lille hytte deroppe, den gav en del. Okay, ikke skram. Oh. Nå. Nå. Den er her. Altså, det er en lille dimme. Hvis I siger, I ved, hvor det her er, så lyver I. Jeg ved, hvor det er han. Stop the cap! Sig mors liv, du ved, hvor det er. Stop the cap! Jeg ved, hvor det er han. En low key. Ja, egentlig. Et lille check. Ja, og en bak med tre på midt. Jamen altså, hvad fuck skal jeg tage for det her? Det er jo fuld scam, det her. Altså. Det er mørkt sted dernede. Det er rigtigt dernede i hvert fald. Det er tre, der er over på den bak. Jeg vidste det virkelig ikke. Jeg vidste det faktisk overhovedet ikke. Det er det der, okay. Altså. Ja, okay. Og vi er skram. Elementært, kære skram. Nå! Men den er faktisk ikke engang, Nej, vi har bakken lige derovre, ikke? Ja, bakken med træ på, du ved, ja. Det er bag. Det er den der bakke der. Men hvor kigger jeg fra? Jeg ikke følge dig presset. Jeg får fucking presset med. Hvad den kigger fra? 5, 4, 3... Nej, 10 sekunder, 10 sekunder. Jeg har ingen idé, hvor fanden jeg kigger fra lige nu. Jeg er så konfus. Ej, det her. Nej, over. Ej, du kan se vejen, skram! Nej! You're throwing... Fucking sætter ned, man. Luk røven. You're throwing the bettings. Du ser, altså. Jo, ja, når jeg tripper, nej, vent. Loki ved du godt, hvor det her er. Loki ved jeg godt, hvor det her det er, i hvert fald. Der sidder bare her. Et eller andet, det her. Men... Skram for 500 freebies lige nu. Ja, Loki, ikke? Pænt fucking Loki, right? Hvor fanden er det henne der? Jeg ved hvor det er, men jeg ved ikke hvor det er. Altså det var hvor mit trive, det var mit trivespot der. 5 sekunder. Altså bro. Og du er sim. Okay. Men, det var faktisk bedre end jeg troede. Jeg troede det var længere. Jeg har været en lonely lodge enjoyer, ja, det var jeg. Jeg troede det var mere højere om sådan. Altså Thomas. Hvad fanden der? Men det er flush, ikke? Så flush angle? Det er greasy der. Jeg spillede ikke dengang. Jeg ved det er dig. Det er den der står her nu. Jeg er fuld shit the bed her. Shit in the shit. Er det andre factories eller hvad? Det er ikke mit. Nej, er det junk der? Nej, jo det er. Fuck mit liv, hvis det er junk der. Nej, det er det ikke. Men 4 meter væk, du mistede lige et par points der, for ikke var skarp. Oh. No. Det er trip ører. Ja, men der kan kylde det op, ikke? Så nu er den her stram. Yep. Ja, der var freebies til skram lige nu. Ja. Let's go. Altså skram, du har stadigvæk mulighed for at vinde, hvis du har... Hvis du skal bare... Oh. Ja, fandme en freebie. Det er en chapter 1, sæson 2 enkelt, det her. Ej, det er lidt mest freebie, at vi har længere set den der. Det er noget sted her. Mm-hmm. Den her op. He doesn't know. He doesn't know.
prøv at tænke mig, hvor fanden det er henne der. Åh, 500 points. He's like, I made up my mind, and he's like, I hit it, you know. Yeah, next one, next one. Oh, der er muligheder. Jeg tror også, kan man lukke en winner angle her. Ej, hvor det er free, dem du får, altså. Nej, luk, så skal vi lukke røven her. Han skal ikke vinde. Nej, jeg ved ikke, hvor det er der. Lukker vi, lukker vi. Jo, nej, vent. Nej, we're looking right now. Er det dem? Ja, vent. Det er ikke? It's like you can see the cast and the stone. Jeg kan se dem. Altså, Skam kommer til at vinde, altså. Han blev giftet. Like, here, right? han får billedet, han får billedet af tre i sidste. Trust. Please. I'm telling you this way. It's like, why? It's like he's gonna get a picture of a rock. Ej, hvor er det sygt, altså. It's like, where am I right now? Ej, hvor er det sygt, det der, altså. It's like, where am I? It's like, where am I? Ej, du får bare det. Det er mere op. Nej, det er på den anden fodboldbane. Skam, Skram! Det er ikke der, Skram. Like, you know what I mean. Du får din nemmeste. 3.785 til Skram. Hvad gjorde du? Ja, luk røven, Tøf.